Jeg hedder Allan Fredi. Jeg maler en masse kroki i skarpe farver. En form for et landskab, bare ført over på en kvindelig krop. Jeg er en Nyborg-dreng og har altid malet, så tænkte jeg, at nu skulle der gøres lidt mere ved det, ikke? Og så har jeg taget det her kroki lidt mere til mig. Nu spartler jeg dem i stedet for at bruge en pensel, og det gør, at det får et helt andet udtryk. Jeg har malet kroki faktisk siden min ungdom, og vender hele tiden tilbage til det her form for landskabsmaleri, som jeg ser det. Inspirationen har jeg jo egentlig fra internettet, hvor der findes kroki-fora, hvor jeg har mulighed for at bruge en masse modeller derfra, som jeg så arbejder ud fra. Og det er meget nemmere at håndtere, der er meget mere at vælge imellem.